Hej besties, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag har jeg altså tredje afsnit i min The Sims 4 hyttelivs Let's Play. Men inden vi helt hopper i gang med den her Let's Play, så skal det selvfølgelig lige sige, at den her video altså er i samarbejde med EA Game Changers. Eftersom at de har givet mig en ekstra krude til The Sims 4 Hytteliv, som jeg selvfølgelig kan give til en af jer derude. Det eneste, I skal gøre for at deltage i den her giveaway, er altså, at I skal huske at abonnere på kanalen, og så skal jeg så også bare udfølge det spørgeskema, som der er linket i beskrivelsesboksen hernede. Og så er du egentlig bare med i den her giveaway. Og hvis du altså er den heldige vinder af det Sims Hytteliv, så er det, at du bliver kontaktet ind på det sociale medier, som du ønskede, at jeg skulle kontakte dig på, og selvfølgelig under det brugernavn, som du skrev. Det er derfor virkelig vigtigt, at I husker at skrive, hvilket sociale medier, I gerne vil have kontakt af på, og at I også skriver jeres brugernavn, men også husker at skrive det rigtige brugernavn. Men ellers er der egentlig ikke andet til den her giveaway, og så tænker I bare, at vi hopper ind i selve Let's Play'en. Nu er vi altså inde i selve Let's Play'en, og i dag så har jeg altså planer om, at vi skal gå efter at klare, hvad hedder han nu, Frankies hvad hedder det, um, Streben stræben hernede. Og oh, by the way, hvis I kan høre et eller andet i baggrund, der sådan larmer lidt, så det er fordi, det faktisk tordner hjemme med mig. Men i hvert fald, hvorfor er det, at han råder rundt i skraldet, det forstår jeg ikke. Der står i hvert fald, at vi skal have et samvær med en rev, kanin eller fugl fem gange. Og tilfældigvis, så ved jeg faktisk, hvor vi kan finde de her fugle, og jeg synes, fuglene er så cute. Hvad i alverden er det, vi har hernede? Hvad er det? Er det sådan en bobler eller sådan noget? Ej, hvor sjovt. Er der nogen, der har sat dem ned eller sådan noget? Jeg forstår simpelthen ikke lige, hvorfor der er noget hernede, fordi det giver ikke nogen mening. Men jeg tænker i hvert fald, at omkring klokken, det ved jeg ikke, ni eller et eller andet, så kan vi tage over og finde de her, hvad hedder det, fugle. Og han havde lige et lille sådan samvær med en kanin, der snakkede han lige med en. Og så mangler vi bare en rev eller en fugl, så det er jo rigtig spændende, og jeg glæder mig rigtig meget til at faktisk komme videre. Og by the way, så har jeg også fået ændret lidt. Herover har vi altså alle de her, hvad hedder sådan nogle planter og så videre, og så tænker jeg, at herover vil vi gerne have også afgrøder, fordi at afgrøderne kan vi jo teknisk set faktisk leve af, også igennem vinterperioden. Så det er jo perfekt, så det er det, vi gør. Så umiddelbart tænker jeg faktisk, at vi bare kan købe nogle frø til vores kæmpe afgrøder. Og her tænker jeg egentlig bare, at vi køber en masse frø. Altså, jeg laver ikke engang sjov, vi køber 10 af hver. Også fordi vi har rigtig mange penge. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor vi, har, hvorfor vi har så mange penge, faktisk. Men det er helt fint, fordi det er faktisk rigtig svært at tjene penge med det, den her pakke her. Vi har i hvert fald 20 af de her afgrøds ting her, og så har vi 4 herovre, så vi har teknisk set sådan 28. Og jeg ved godt, det kun er, hvad hedder det nu, 8 vi kan have her. Eller ikke 8, jeg ved godt, det er kun er 20 vi kan have her. Men så kunne vi jo altid have nogle flere herovre. Åh, oh, hans kø er fyldt. Well, never mind. Wow, han har mange æg. Og oh, de er altså Det Never mind. vi sælger dem alligevel. Og de her, de kan godt udklikkes. Ej, var perfekt. Okay, jamen så sætter vi dem faktisk bare ind her. Og jeg har altså spillet lidt off game så jeg ved faktisk godt, hvordan man sådan lidt spiller nu. Det var altså lidt svært i starten, da jeg ikke havde nogen erfaring med selve spillet overhovedet. Så det var altså lidt svært. Nå. Vi har også lige nogle simmer, som faktisk teknisk set godt kan vaske Lars og sådan noget. Og jeg ved ikke, om, om vores ko her skal vaskes. Åh, oh, det skal den i hvert fald. Så Britta skal også vaskes. Derudover ved jeg faktisk ikke, om, hvad hedder det, Rahim, han kan gøre noget. Jeg håber lidt, at han så måske kunne gøre rent. og det kan han ikke. Åh, oh, oh, så han kan godt gøre rent. Ej, det vidste jeg faktisk ikke. Nå, men lad os lige få strået noget fødder ud. Eller ikke fødder, men foder. Og herover så tænker jeg umiddelbart, at vi kunne tage nogle græskarfrø. Okay, så i princippet har vi så dem alle sammen. Så vi har hovedsalat her. Vi har auberginefrø her. Vi har vandmelonsfrø. Så har vi svampefrø. Og vi har græskarsfrø. Og det er jo egentlig dem, vi har købt. Okay, jeg vidste faktisk ikke, at børn også kunne sådan, hvad hedder det, gøre rent og sådan nogle ting. Jeg havde ingen idé om, at de kunne det. Og de kan også vaske. Ej, hvor perfekt. Okay, ved du, det er jo perfekt. Altså sådan, jeg troede bare ikke, at børn kunne gøre særlig meget. Men det kan de åbenbart. Og det er jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for. Jeg tænker, at vi skal over til det her sted, hvor vi altså kan møde de her fugle. Og så tænker jeg umiddelbart kun, at det er Frankie, vi tager med. Vi skal jo over og kigge på de forskellige ting. Og hvad var det, hvad var det der stod, vi skulle kunne klare? Okay, hun skal købe en ko, kylling eller lama på din hjemmegrund. Men vi har jo allerede købt den. Øh, for det gjorde de jo sammen. Og have social samvær med en rev eller en kanin. Okay. Okay, vi har en rev herover. Ranky tror jeg umiddelbart, vi kan få herover, hvor der er de her blok vilde fugle. Vi så lige en lille fugl. Ej, der var det. Ej, hvor er det cute. Okay. Vi vil rigtig gerne snakke lidt mere med dem. Hvad skete lige der? Oh my god. Ej. What? Did Okay, det må jeg nok sige. Altså, sådan, det var godt nok lidt vildt, faktisk. Oh my god, misindsigt gennemført. Hvorfor blev vi sådan smidt op der? Det forstår jeg faktisk ikke. Um, er, det nok bare for, er det ikke noget med, at man faktisk bliver smidt op, smidt, smidt op til det sted, hvor der er en simmer, der er helt sådan dør eller sådan noget? Så hvis der er en simmer, der dør på en grund, så bliver man altid sådan set over til den simmer. Nå, skal vi se, om vi kan synge for fuglene? For jeg kan virkelig godt have et billede, hvor der er et fugle, sådan, går rundt om ham. Det er så sødt. Og vi kan umiddelbart også lige få hende herhen så hun også selvfølgelig ja. kan få fuldført sine ting. det, ligesom, Åh, det vil oh, det hun gerne, super, så kan vi lige dele lidt sladder og se en flok vilde fugle, og socialisere lidt måske, og måske så kan hun give en gave, skal vi se, give mælk. Vi har i hvert fald noget jordbærmælk, det kan være, at de godt kan lide det. Åh, oh, okay, så flokken skal først vende tilbage, så de er ikke tilbage lige nu, eller hvad? Oh, hvorfor er det, hun prutter hele tiden? Det forstår jeg simpelthen ikke. Spørg om ikke i reddet. Mm, jamen, det kunne vi også gøre. Byg et hjem til en vild kanil eller fugl på, dit hjemme, på din hjemmegrund. Giv gødning til tre planter eller kæmpe Og så bliver venner med en, ko, øh, med en køling, ko, eller lama. Okay, hun skal lige stoppe med at snakke med ham. Kan vi så ikke lige sende ham hjem? Fordi det jeg rigtig gerne vil, det er at få et lille billede af sådan, hvor det er, hun står og sådan synger med dem. Okay, Raylan, hun kommer til at tisse i bukserne. Men heldigvis har jeg en lille cheat. Og det er også okay nogle gange at cheat. Så ja, det, men vi har altså en gave, vi kan tage imod, hvilket er super sødt. Ej, hvor sødt, at hun får sådan, at de sådan smider den ned til hende og sådan noget. Det er mega sødt. Hvad fik vi? En charmerende svampe kon, kon hvad? konserves. Okay. Jamen altså, bed om hjælp til havearbejde. Jamen, det ved jeg heller ikke. Okay, jeg håber altså snart, vi sådan kan få noget med, hvordan de sådan drejer rundt om hende. Sådan, altså, det er lidt bare det, jeg går efter. Okay, der er en mulighed, hvor vi kan lytte til fuglesangen. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ser ret cute ud. Oh my god, det sker nu. Ej, hvor sødt. Lad os tage hjem af. Det tror jeg er på tide, vi gør det, fordi nu har vi klaret den første stræben, hvilket er mega godt. Vi er selvfølgelig kommet hjem nu, og jeg tror umiddelbart, at det kunne være rigtig cute, hvis det var et, hvor Simmer lige udviklede det hele. Kan vi lige gøre det sådan her? Oh, vi kan gøre det uden, at hun går derhen. Perfect. Ej, hvor godt. Men vi mangler stadig at få fjernet ukrudtet herfra, så det kan vi lige gøre. Og oh, jeg ved ikke, hvad Frankie laver. Kan han ikke lige gå ned under og lave noget mad, måske? Jeg har lige valgt, at Rahim og øh, Frankie, de skal stå for aftensmad i aften. Okay, de begge to, de sidder åbenbart og spiller på deres computer, så det er bare godt, at vi lige kunne sende dem begge to over for at spise. Eller ikke spise, men for at lave mad. Og så tænker jeg faktisk, at vi kan få Rihannon og Raylan til at ordne lidt i stallen. Jeg får i hvert fald Rehanon til at sælge alle de her afgrøder, der er. Og Frankie, han er også rigtig træt. af alle de andre også trætte? De andre er faktisk også ved at være rigtig trætte. Så jeg tror egentlig bare, efter de har spist aftensmad, så tror jeg også bare, at det er på tide, at de kan bare gå i seng. De kunne måske godt se en eller anden lille hyggelig film i stuen eller sådan noget, men det kunne også godt være, at de bare skulle gå i seng. Skolen er dum. Jeg hader skolen. Kan jeg ikke bare komme i gang med at arbejde og leve livet? Så jeg aldrig, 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 aldrig skal i skole igen. Man lærer vigtige ting i skolen, og så står der også, at du skal have en uddannelse for at få succes. Jeg tænker, at vi tager den første, fordi man kan sagtens få succes uden en uddannelse. Øh, ansvarlighed øget og følelsesmæssig kontrol svigget. Ej, baby, hvor hun cute. Nej, men hun sover da ikke. Ej, hvor hun sød. Ej, Dakota, hun er simpelthen så sød. Vi skal lige give hende lidt kærlighed. Det kunne være, at vi skulle venlige og så altså lære at kende. Og oh, vi kunne også give hende en stor, god. stor gud. Vi kunne give hende en stor godbid. Det ved jeg ikke. Lovpris måske og sådan nogle ting. Måske kunne de også få lidt på sofaen og sådan nogle ting. Det kunne være super hyggeligt. Åh, oh, maden er her. Okay, nej. Nu skal de ikke sove ligesom. Nu skal de selvfølgelig have. Hvad stod det der? Nu skal de selvfølgelig spise deres mad. Så jeg tænker, hvis han lige kalder til måltid. Men inden han kalder til måltid, så får vi lige Rahim til at dække bordet. Så, hvordan skal han dække det? skal vi gøre det med en sådan lidt afslappet, sådan gyldenbrun. Og han skal ikke sove. Jeg ved ikke, hvorfor han hele tiden... Jeg ved godt, at han er træt. I know. Hvorfor er det, at han går den her vej? Åh. Oh. Åh, oh, åh. Oh. Åh, oh, han kan ikke gå den anden vej. Fordi... Stop med at gå i seng. Okay. Lad os bare få dem alle sammen hernede. altså spekulere på, om det, det er det værd. Åh, oh, oh, så der er laktose i. Det må vi lige finde ud af. Jeg synes faktisk, det er lidt svært at finde ud af, hvad for noget, der er laktose i. Fordi det kunne være lidt fedt, hvis det var, at de sådan lavede på en lidt anderledes måde, for eksempel. At hvis man så trykkede på lav lave mad, at der kom sådan noget op, hvor der stod laktosefri eller sådan noget. At når man holdt der... Oh my god, okay, de står lige der. Never mind, never mind. Okay, men er der ikke sådan nogle store portioner af mad, der sådan er laktosefri? Fordi for eksempel sådan nogle ting som det her, Okay, det er laktosefri og sådan noget. Oh my god, det tårtener virkelig, virkelig, virkelig meget. Jeg ved ikke lige, om hun hører det der, men det jeg virkelig meget. Ej, det er super synd for hende. Du må... Du må hvorfor er det, hun prutter så meget? Hun må virkelig... Hun må, hun må tage noget andet. Og jeg ved godt, det er mega synd for hende. Men jeg tænker, hun lige kan tage noget, der ikke er laktose i. Og, og cute, hun leger og forkæler den på selve... Hvad hedder sådan for sofaen. Det er simpelthen så sødt. Ej, det er så virkelig synd for hende sådan, vi burde, måske burde jeg have tænkt lidt mere over, om der var laktose i taco. Hvad står der? taco -grød. Jeg troede bare ikke, det ville være noget, for det ligner ikke, at der er sådan ost eller et eller andet, eller mælk, mælk eller sådan noget. Nå, men så ved vi det til næste gang. Det er nu morgen, og hvad er den? hun hedder? Raylan, hun er den første, der står op. Og faktisk, noget jeg gerne vil høre, det er faktisk om, sådan, hvad jeres mening er, så altså sådan tror den værd. Om I synes, det er uhyggeligt, om I synes, det er hyggeligt, eller om I egentlig bare er ligeglade. Så skriv det gerne ned i kommentarfeltet, det kunne jeg godt tænke mig at høre. Oh my god, hun har virkelig brug for et bad. Ej, lad os lige give den et hurtigt bad. Og jeg håber lidt, hun kan nå at give ham et bad, efter som hun skal i skole. Jeg tænker lige, vi kan sende Frankie ud for at spraye mod insekter, og så at vande det hele. Okay, børnene de er altid taget i skole, og Raylan hun er i gang med at rydde op, eller det var hun lige, og så stoppede hun, det ved jeg ikke lige, hvorfor hun gjorde. Og hvorfor er det, hun prutter så meget? Jeg forstår det simpelthen ikke. Okay, jeg satte den vægge, jeg to i gang med at få ordnet lidt på haven og så videre, og oh my god, når no, er det ikke blevet efterår? Fordi nu virker de her jo ikke. Er den død, den her plante? Den er ikke... Altså, sidst jeg kiggede på dem, så var det jo træer. Så hvorfor i alverden er det ikke træer mere? noget, jeg virkelig håber på, at vi kan gøre på et tidspunkt, det er måske, at vi kan opgradere vores sted, for eksempel. At for eksempel, hvis det var, at jeg fjernede det, der var lige her, og flyttede det herover, og måske fjernede søen, altså jeg synes virkelig, at søen er mega pæn, men hvis vi selvfølgelig skulle tjene flere penge, så skulle vi nok fjerne søen på et tidspunkt, for at kunne erstatte det med flere øh, til sådan dyr og så videre, hvilket kunne være så sødt. For jeg ved, nu er vi selvfølgelig inde i byg, og jeg kan i hvert fald se, at der er noget plads her, og her har vi allerede nogle planter, og så har vi også rigtig meget plads lige her faktisk, som vi, hvis vi slettede selve øhm, søen her. Fordi vi bruger jo ikke søen til noget, men den er egentlig bare rigtig pæn at kigge på. Øhm, og ellers så kunne vi altid flytte det her lidt mere tættere på hinanden, eller vi kunne sådan lave en lidt større farm. Det ved jeg ikke, det kan man altid finde ud af. Men ja, man kunne også altid sådan fjerne et eller andet her i midten og sætte nogle flere ting. Vi kan altid finde ud af det, hvis det selvfølgelig bliver nødvendigt i sidste ende. Noget vi også lige så hurtigt lige kan gøre, det er måske at købe den her, det her inde hjem til de her vilde kaniner eller fugle Så hvis vi lige gør det hurtigt Og oh, den ligger jo under noget hytteliv Og så ligger den lige der Okay den kan vi selvfølgelig åbne op for Vi kan ikke åbne op for den anden eftersom vi ikke er venner med nogle kaniner Men vi selvfølgelig er selvfølgelig blevet venner med nogle øh, fugle Så vi kan selvfølgelig åbne op for den Og hvor i hele verden skal vi sætte den Det ved jeg ikke Ellers så kunne vi sætte den sådan om bagved Det kunne man jo umiddelbart også gøre Og så kunne vi sådan sætte den et eller andet sted Lige, øh, lige der det er faktisk et mega cute sted. Så fik vi også klaret den. Fik hun også klaret den? Yes. Og så står der altså også, at vi skal give gødning til tre af vores planter. Og det kan vi jo også gøre. Så hvis han selvfølgelig lige bliver færdig med at spraye mod insekter her, så kan han altså også lige give noget gødning til de her vandmeloner. Og der kan vi give noget gødning til ekstra vitalitet. Og det kan vi også gøre. Hvad hedder det lige her? Og så kan vi gøde noget til noget nem Eller noget super sund gødning. Nu begynder det altså også med at regne virkelig meget sådan en real life hjemme med mig selv. Så det er jo også øh, rigtig hyggeligt. Så hvis I kan høre det i baggrunden, så er så altså bare lige regn, og der er ikke nogen, der tisser. Det er bare regn. Jeg håber bare ikke, der kommer et eller andet kæmpe øh, lyn lige pludselig, sådan der mega højt. Altså, jeg vil skrige. Altså, jeg er så bange nogle gange. For eksempel, jeg kan rigtig godt lide, når det er sådan torten og så videre, når jeg ikke sidder og spiller. Okay, det var lidt uhyggeligt, faktisk. Men øh, sådan, når jeg sidder og spiller, så er jeg lidt bange. Fordi sådan, det kan kortslutte ens computer, hvis det sådan rører et eller andet sted hen og så videre. Ja, men vi håber selvfølgelig ikke, at det sker. Først så går vores safe tabt. Men, nå, lad os lige se, hvad vi skal gøre her. Er der andet? Vi kan gøde igen, men jeg ved ikke, om hun har gødning. Har hun det? Åh, oh, ja, hun har meget af det. Okay, perfekt. Fordi så kan de altså også forklare den, og så mangler det altså bare lige at blive venner med en ko, kylling eller lama. Okay, han kan faktisk lige få klippet, eller ikke klippet Lars, men han kan få vasket Lars, og så kan han så få klippet Lars. Ellers så mangler han faktisk ikke så meget for at være venner med ham. Og, okay, hvad med Brita? Der er ikke nogen, der er venner med Brita, men Brita er rigtig ulykkelig. Oh my god, hun tisser i bukserne. Åh oh, nej, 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 nej. Det er som om, hun er gravid. Altså, I cannot. Og efter hun altså har taget sit bad, så tror jeg umiddelbart, hun skal danne et bedre venskab til Brita. Og hun kan selvfølgelig også samle noget laktose fra Brita, altså noget mælk. Og så skal hun altså lige vaske Brita, så hun altså ikke er ulykkelig længere. Fordi der, der står altså, hun er ulykkelig. Okay, nu er hun glad. Ej, var hyggeligt. Men jeg tror altså også, det var det for det her afsnit. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede til at se med. Og hvis I nåede til at se med, så husk selvfølgelig altid at smide videoen et like. Glem heller ikke at abonnere på min kanal, hvis I selvfølgelig ikke har gjort det endnu. Og hvis I selvfølgelig gerne vil abonnere på min kanal. Og glem heller ikke at trykke på klokken lige ved siden for at få en notifikation for hver evig eneste fremtidige video, der kommer op på min kanal. Derudover er jeg også med velkommen til at join min Discord-server. følge mig på Instagram og følg min anden YouTube-kanal. Det hele står i beskrivelsesboksen. Og glem heller ikke at deltage i min giveaway, hvis I kan gjort det nu. Og ellers er der ikke mere at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at I får en rigtig god dag, indtil vi ses i min næste video. Hej hej!